Hej alle sammen, og hjertelig velkommen igen til et nyt afsnit. Breaking Point. Jeg blev enig med mig selv om, at hvis det kun var mig og ham den anden, nomade, tror jeg han er, i den her by, så skal jeg derind og have noget medicin. Nu når de har åbnet dørene for mig, og alt det der. Jeg kan egentlig godt lide, at han har slet ikke opdaget mig sådan overhovedet, tror jeg. Jeg kan selvfølgelig ikke vide det sådan med sikkerhed, men han har ikke... det har hele tiden været mig, der har kigget på ham. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Hvad er det? Det er skygge. Jeg tænkte lige, what the fuck? Dørene er åbnet. Måske er dørene åbnet sådan for altid. Ej, de er bugget, de sidder fast. Bare lige hvis man skulle få sådan en grim overraskelse. Full automatisk og close quarter scope. Hvor er alle crates'ene henne? Jeg blev low drugs. Hvor er de henne? Giv mig dem. Så er der bare slet ingen stoffer henne. Nå, det er smart. Så kan jeg sgu bedre forstå, at man kan komme op på taget så hurtigt. Men medicin er der ikke noget af. Derfor er det godt at være en ranger. De får nemlig medicin. Det er deres perk at få medicin, og så får de også armor. Altså ikke sådan bare få det, men sådan start med det. Lol. Det var ham der var hvad fanden hedder Hunteren i sidste afsnit. Nu har han så gået ind til at være ranger, og så siger han, at der er nogen, der vil team op. For så har han sikkert en ven på Skype eller sådan noget, så... ja, han er det over. Skyde ham. Klassisk svintrik. Med andre ord, han aner ikke, hvor fanden i helvede han er henne. Sæt tiden til Northwest. Jeg er ikke rigtig, hvad de snakker om. Dammen. Der er ikke nogen dam. Jeg mener, han mener den her dam. Men det er ikke en dam. Der er egentlig noget her. Skulle ikke undre mig, hvis det der var en sådan barak eller sådan noget. Men det tror jeg ikke, det er, og det er dumt at tage det op bare for at tage det op.
Jeg ved ikke, hvor vi skal tage, når jeg er lidt træt af byen. Jeg har udraderet det hele, der er ved at udradere. Det der må udraderes. Og jeg har det stadigvæk dårligt as fuck. Hvis jeg nu går den her vej, nordøst fra byen, er jeg på vej ud nu. Her er kirken. Toweret. Det er meget øst for toweret, det der. Jamen fuck it, så tager vi det op på... Der er en bil. Så tager vi op på... Hvad er det, jeg gerne vil sige? Nå. Endelig skete det. Endelig døde jeg. Jeg var lidt i tvivl om, det var ham nomaden der. Eller om det var en Honda. Men det var så åbenbart en Honda level 2. På grund af en level 2, og de har sådan lidt mørkere på. Det kan godt... Så hvis man hurtigt kigger, så kan det godt forveksles med nomad. Det synes jeg i hvert fald. Nå, vi vender tilbage, når jeg er respawnet. Hvad the fuck is this? Godt, hvor jeg er. Ved at blive aften. Nå, nu skal I få lov at se her. Når man er ranger, det bliver 2, får man 2 bandager, 2 painkillers, 8 morfin og en military field dressing for de større skader, man kan påføre sig under krig. Er det en... Fanden med det der? Og ude det tjekker stadig. Det er godt at få lavet sådan et par afsnit sådan i træk nogle gange. Det er ikke altid, jeg skal være det, fordi det er ikke altid, jeg gider optage. Big surprise. Men det er altså... Ja. Yeah. Og så når jeg endelig gider, så optager jeg gerne sådan et par episoder af gangen. Fordi der er jo ikke, altså lad os være ærlig, der er ikke nogen, der sætter sig ned og spiller et spil i 20 minutter, og så går igen. Altså, medmindre det er et spil, eller man har tabt inden for 20 minutter. Så kommer man nok ikke til det. Oh yeah. Oh yeah. Stormer hen til den der sky der. Røgsky. Jeg ved med, der er noget lækkert. Eller måske skulle jeg prøve at gå herind, bare for at tjekke det ud, jo. Ah, hej døde ranger. Hvorfor ligger der en død ranger her? Det kunne godt ligne sådan en crash site, men det kunne også være en af de der biler bare. Endet her. Der kunne jeg have bragt. Jeg kunne have bragt mine ben. Jeg kunne have brækket dem rimelig nemt. Man skal passe på at falde i det her spil. Specielt sådan... Pas på, at man falder ind i en væg eller sådan noget, eller falder ned ad en trappe, fordi så... Ja, så er det fucked. Det er bare en bil. Der er alligevel ikke rigtig noget her, jeg ville have godt af. Nå, men det skete i hvert fald. Endelig kom døden, den har jeg ventet på. Så er der bare flere i den klamme landsby. Landsby ved jeg nu ikke, om man kan kalde den. Nu sagde vi lige, der lå en rifle her i. Ikke? Nej, okay. Der er ammunition til en rifle. Okay, jeg
ved godt nogenlunde, hvor det her det skulle gøre. Ja, sød. Så går jeg videre ned. Finder den barak der. Og politistation. Ikke politistation. Brandstation. Og så efter det, så går vi ned og ser, om der ikke lige skulle være et supply drop til en ægte ranger. En snow ranger. Frozen ranger. Det er alle sammen gode navne. Du må gerne bruge dem, hvis I vil. Jeg skal bare ikke bruge navnet som The Viking, for det er mit. Some of the Viking, the one true ranger. Det kan jeg godt lide. Den her nu er satan ned igennem, det kan jeg love jer for. Hvis jeg rammer ham der i brystet, så flyver han. Nice, var det lige... Det var spawns. Sådan der. Give it to come. Jeg har 5 skud i bøssen. Jeg har faktisk også læst, at der kommer serverlag nogle gange på grund af, at de begynder at forsøge at få flere slots på serverne. Det har jo så desværre nogle gange sine dårlige sider. Men jeg synes, de kører sådan okay stabilt. Det er kun lige når der spawner zombier, og når der spawner crazy, at det længer lidt. Men sådan fyldt altid, hvor der bare er 75 på, så altså der desynker folk ekstremt meget. Hvor fanden er jeg på vej her? Det virker ikke rigtigt der. Sydøst? Hvorfor går jeg sydøst? Det er ikke det, jeg skal. Jeg har fået min rifle ned til vandet. Nu forstår jeg. Han har ventet ved broen. Det gør han da sådan gange. I hvert fald når det er mig. Ja, ja. Hvor blev han af? Så han mig? Hvor langt er der derovre? Okay, hvor langt er der? 300 meter. Jeg ramte ham. Jeg kan ikke få ham. Ikke med den her rifle og ikke på den afstand.
Ja. Stop med at tale den Ranger chat. Virkelig irriterende. Nå, men jeg løber sådan set bare over til det supply drop der, så hurtigt jeg nu kan. Så må vi se, om jeg har held med mig. Sad han lige derovre og kiggede på mig? Eller var det bare noget, jeg forestiller mig? Ja, det var det nok. Her er det løbet sit vej, når man lige får sådan... Det er jo ikke fordi, den her den slår ikke særlig hårdt. Det er jo det er sådan en hunting rifle, lavet til at dræbe dyr med. Jeg tror det var ham. Satan. Når jeg zeroer op, så kan han godt sprinte imens, men hvis jeg zeroer ned, så kan han ikke løbe imens. Så stopper han helt op. Det er sgu egentlig en meget dejlig dag. Nej, jeg har ikke noget ur. Jeg tror, det er ved at være nat. Eller ikke være nat. Jeg tror, det er ved at blive mørkere. Det er der, hvor man spawner. Så det her er ikke den ø, jeg vil over på nu. Men den kommer her på min venstre side snart. Så giver vi lige op. Hører os. Mit keyboard, det er så fucking... Det er så beskidt, at min shift-knap, den vil jeg give op. Jeg tror, normale mennesker, de vil nok bare have fyret alle kuglerne af derovre. Jeg skød sådan, bare for, han skal sgu ikke føle sig tryg i den her verden. Ikke når jeg også har lukket den. Men altså, de fleste mennesker vil måske have prøvet at blive ved med at skyde efter ham, også selv efter han begyndte at løbe. Det er jo dumt med sådan en rifle her, fordi for det første så er den ikke særlig hård, det er ikke en særlig stor kaliber. For det andet så er den suppressor på, det tager noget af kraften, kuglen bliver fyret afsted med. Normalt så skal enten så skal det være direkte headshot, eller så skal han have sådan 2-3, måske 4 skud for det der suppressor på i brystkassen. Så det håber jeg er nemt at regne ud, at det ikke det er hverken lige til eller værd. Det er der jeg skal over. Er der noget her? Nej. Nå, lad os lige... Nu løb jeg så lige lidt. Bare sådan hen ad stranden. Jeg sagde ingenting, det var meget kedeligt, så det klippede væk. Men nu kom jeg lige til det her stykke. Så det kunne være, at vi skulle... gå herind og se, om der er noget spændende. I hvert fald inde i barakken.
Der er ikke noget tegn på sådan levende liv eller dødt liv. Med dødt liv mener jeg zombier selvfølgelig. Der er heller ikke nogen crates. Hvorfor spawner der ikke en skid? Jeg går så ind og kigger alligevel. Det kan jo være, at man har mistet noget, selvom man ikke har. Ej, det er bare følelsen af at gå derind. Klask. Nå, no point. Der var et map, og der var et ur. Satan, den smækker til. Jamen, så var det da ikke helt spil at gå ind. Hvad var dit navn? Han var bare bugt, åbenbart. Det var ikke nogen. Eller så var der en, der lige var lukket ude, måske. Man bliver jo stående der, hvor man er 45 minutter efter, man er... ikke 45 minutter, hvad jeg siger. 45 sekunder efter, man er lukket ude. Så tough luck. Nå, så kan jeg det mindste for at se på kortet nu, hvor jeg er henne. Det var der, jeg er. Så nu skal jeg... Ja, jeg kan jo godt vejen alligevel. Det er jo ikke det, der trykker. Satan, den... Kæft, for den bare smækker til. Så er vi så smukt ved at være. Ser det ikke helt seriøst. Prøv lige at overveje det. Ser det ikke smukt ud, når solen er ved at gå ned. Det er altså... Jeg ved ikke, det... Jeg synes det er pænt. Det plejer gerne at være sådan, at det er... Når det er mørkt, og klokken rammer... Jeg tror det er 8 eller 9. Eller sådan en stil. Så ingen fucking crates. Er der noget galt med serveren eller hvad? Nå, men så restarter... serveren. Men jeg kan godt lide at spille om natten. Det synes jeg er fedt. Det ser nice ud, man kan kaste de der chimlines der, som ser noget godt ud i det her spil. Det ved jeg ikke, om I nogensinde har set, men hold kæft, hvor ser det godt ud. Ellers så bliver jeg nødt til at vise jer det på et tidspunkt. Lige nu, der skal vi over på den anden side. Over på den anden ø. Uden at blive nakket. Jeg tror ikke, der er nogen her omkring. Det der, den der klippe der, den vækker altså onde minder. Dårlige minder. Men de var onde. Dårlige, det var de. Fuck. Fuck. Ja, så skal der svømmes. Er vi der sgu. Jeg skal se om jeg har en kniv. Hvis jeg har det, så ryger bagsted der, det kan jeg sige. Der har jeg ikke. Så slap du lige, hva'? Der connecter nu. Fuck, der er ikke mange på. Da jeg startede med at optage. Det har så været i 2 episoder siden. Jeg kan ikke huske det. Der var 32 på, mener jeg, at der stod. Kan man så også sige, hvad er klokken nu? Det er EU20, og klokken den er 2:30 om natten. Det er ikke så godt. Så skal I se efter den her episode.
ja. Altså, ja, folk plejer jo at gå i seng om natten. Hun gør. Så det er måske slet ikke så underligt alligevel. Så håber vi, at de har fået fikset de der... Ja, man kan jo sige, at der er gået 4 uger, så må ikke de har fået fikset de der crates der, de flyver rundt over det hele. Eller de spawner måske slet ikke. I så fald, så bliver jeg ikke glad. Det kan godt være, at jeg bliver sur måske. Det kan godt være, at jeg råber og skriger. Nej, det gør jeg nok ikke på optagelsen, men... Gå ud i haven, og så vækker jeg alle mine naboer. Og så vækker min mor dem også. Fordi hun råber, jeg skal godt den kæbe. Måske. Kun måske. Lad os se, hvad der skal ske. Intet. Intet. Kan man heller ikke... Åh, der er noget der. Nå. Troede jeg det, jeg skulle til at blive sur. Wow. Det kan faktisk godt være, at jeg bliver lidt sur alligevel, måske. Så stille. I demand you. Så er der en fucking vandflaske i. Ja, okay. Kan du så komme tilbage? Nej, don't leave me. Don't leave me. Det fanger jeg ikke. Hvad foregår der her i livet? Hvad er meningen? Det er jeg altså ikke tilfreds med. Nå. Ja. Men så fuck it. Jeg synes, jeg skal da have lov, nu når jeg er kommet herude. Skal jeg have et eller andet. Det er måske bare mig. Kan jeg det mindste tjekke den herinde, bare for at se, om der skulle være en kniv. Jeg har faktisk fået en idé til det her spil. Man burde... Ikke en skid. Man burde få lov til, hvis nu jeg finder et scope, men jeg ikke har nogen gun at putte det på, så burde jeg få lov til at bruge det som en kikkert. Også hvis jeg finder en kniv, så burde jeg også få lov til at kunne sætte den på som en bajonet til nogle af våbnene. For eksempel en M4. Eller sådan noget i den stil. Eller en heavy machine gun, det kunne være nice. Så man kunne customize lidt mere end... Altså for eksempel tage, lad os sige, det her det er en... Nu leger vi lige, det her det er en kniv, så kan man tage den og så putte den herind. I slottet her. Ja, eller her passer det måske bedre ind, hvis det nu var et andet våben. Det synes jeg kunne være fedt. Det kan være, jeg skal prøve at skrive til dem der. De der fyre der. Men i hvert fald, ja. Vi skal til det. Vi skal væk herfra. Det var godt nok skuffende. Men så slutter vi episoden nu, og så, ja, tak fordi I kan se med, og håber I nyder serien, og I gider se med næste gang, og ja, hej hej.